Kan I prøve lige at se et team manager work her? Niklas og Rasmus, de er sgu ikke engang kommet endnu, og Silje er sættet op til dem for at lave en god hammer i dag. Ja. Jebba! Fuck, det var svedigt. Fuck, jeg troede den var der. Jeg var sikker på, den var der. Det troede jeg også. Ramsede den, eller hvad? Den så fucking tør ud her. Ja. Var den ikke? Giv den lige lidt ned, måske. Og hele vejen ud af trappen der. Ja. Fuck, hvor dum, man. Den har der nu. Sygt. Tænk en gang, mand. Det er nu der. Fuck, det var svedigt, det der, mand. Fuck, så er det op, mand!